Vi har jo lige stået og ikke bare føjet os efter politiets ordre. Og det resulterede i, at da vi kørte, der holdt der to patruljevogne og kiggede meget efter os. Og da vi så trækker ud, der kører RS bag os. Og ham sætter de blå blink på for at trække rundt om og ligger nu lige røven på os. Så jeg vil med min erfaring omkring politi godt bare have lov at byde ind med, at der går ikke mere end 20 sekunder. Så vi holdt ind med det samme, der er plads til det heroppe. Og der kommer der en patrulje mere, der holder ind foran os. Og kigger efter os. Der er helt sikkert nok en synsindkaldelse på vej. Spørgsmålet er, for hvad? Og hvor meget bliver voldet for? Og blå blink. Goddag. Kørekort. Det kan vi klare. Er det en bil? Ja, det er. Er den lovlig? 100. 100? 100. Så ABS-fejlen, den skal jeg overse? Vi er på vej ned til mekanikeren i Padborg til bilen. Den er aktiveret på vej herned af. Okay. Det er stadig en fejl. Enig. Men bortset for det, er den lovlig? Ja. Fedt. Vi har lige en bilinspektør, der kigger på den. Okay. Ja, alt andet ville da være forkert. Alt det blink, der er monteret heroppe. Ja. Hvad jeg kalder det? Ja. Altså, vi bruger det til udstilling. Til udstilling? Ja. Okay. Men er det lovligt på offentlig vej? Ikke hvis det er aktivt, nej. Nej, du må ikke have en lygte, som ikke er lovligt. Ligesom du må ikke have blå blink under bilen. Hvis du kan tænde, så er det også ulovligt. Nu er det jo frakoblet, så det kan slet ikke bruges. Nej, men jeg har jo set det tidligere i dag, så det er ikke en større operation, der skal til. Men det er det. Det kan tilsluttes med en kontakt eller sætte to ledninger sammen, så tæller det som værende til stede. Jamen det kan det ikke. Nej. Hvad har du så gjort for at pille fra hinanden? Vi har stået og pillet noget fra hinanden ude i motoren. Hvad? Jamen prøv at to kan lege den her lege, altså. I kommer med en negativ opførsel, så bliver I mødt med en negativ opførsel, det ved du også godt. Hvem er negativ? Men hvordan kan det være, at du lige stopper mig? Hva? Hvordan kan det være, at du lige præcis stopper mig? Det er tilfældet. Fordi jeg har set dig gå rundt tidligere med alt det her. Okay, så da du så noget i en lovlig demonstration, der tænkte du, det der, det nakker jeg ad med senere. Er det lovligt i en demonstration at dytte og køre med blink? Det synes du er helt forfærdeligt, eller hvad? Nej, nej. Du synes ikke, det er okay, at man ligesom laver en demonstration, og at nogen så skaber en eller anden form for stemning, der egentlig er positiv men, og det vælger I så at møde op til en demonstration, der er imod stigmatisering imellem ordensmagten og os civile, og så møder I op med en bil. Nej, for du fucking irriterer mig. Jeg har lov til at være irriteret. Ja, men det kunne du ikke have stemme. Nej, for jeg er fucking irriteret over det her. Ja, og jeg ved udmærket godt, at jeg er blevet pillet direkte ud, fordi jeg lige har stået og brokket mig og sagt min mening ned til dine kollegaer. Nej, jeg så dig tidligere. Du var en af de meget, meget få, der lyttede. Og det var fordi, at det er det, man gør i en demonstration. Nej, det er det, du mener. Du mener en demonstration, der går man normalt stille rundt og bare smiler til folk? Hvad står der i oplægget på Facebook? Har jeg ingen idé om? Nej, der står, det skal være lovligt. Og det er godt nok ked af. Jeg er ikke enig om, hvad der skal foregå. Nej, men altså, lad os da bare være helt firkantet og så se, hvor længe det holder. Ja, ja. Ikke? Tag nu bare bloggen frem og få skrevet en masse, ikke? Det gør jeg også. Men det er jeg godt klar over, du gør. I hvert fald nu. Ja, nå. Fucking pikhoveder, mand. Giv mig da en GoPro, da. Fucking lort. Er den registreret med konstruktive ændringer? Hvilke? Er der nogen konstruktive ændringer registreret? Har du registreret med? Nej. Har du? Den kører ikke rundt med dig. Okay. Er den registreret med konstruktive ændringer? Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke. Det kan jeg ikke. Kan jeg stille dig det spørgsmål, at hvis I ikke på nogen måde har en negativ indstilling til det, der skulle ske her i dag, og det siger du, I ikke har. Du siger, at I som politibetjente bare har tænkt, der skal være en demonstration, vi må hellere lige tage ned og se, at det foregår fuldt ud forsvarligt. Det er jeres udgangspunkt. Og at køretøjerne i øvrigt er lovlige. Hvorfor er det, man vælger at møde op til en demonstration som det her, og så tage en bilinspektør med? Det er jo fordi, man fra starten af har tænkt, hey, nu skal vi lige ned, og så skal vi stresse folk. Fordi vi forventer, at ikke alle køretøjer er lovlige. Og så tænker I, så det her det er en god måde. Det er ligesom at sige, hey, vi vil have alle hurtige biler pisse rundt af vejene, så tager man til DHB og står og boller dem alle sammen på vej ud. Det er lidt det samme.
Ja, fordi inden det er jo bag, der må du gerne køre ulovligt. God måde at skabe, en god dialog med borgerne. Jeg tror ikke, vi er enige om det. Men det tror jeg heller ikke. Jeg prøver bare på at udtrykke min mening, for det kunne jo være i fremadrettet, at jeg var så heldig, at du satte dig ind i bilen nu, og på resten af vagten tænkte, hey, jeg ved, om man måske skulle lære at være lidt bedre til at møde borgere i øjenhøjde, og det måske kunne gøre et eller andet fremadrettet. Men det er det, jeg fortæller dig, er min motivation til at stå og sige det her til dig, imens de står og skamboller min bil derovre. Fordi det er det, I gør. Men din motivation at fortælle mig noget, den ville være meget bedre, hvis du sænkede stemmen. Men det kommer den ikke til at være. Nej, for jeg har lige set, jeg står og holder en mand, en dreng ind på 18 år for anden gang i dag, der blev kaldt til syn på grund af en 2-kvadrat kabel, som ham der makkeren, han kunne spotte, fordi at han er bilinspektør. Han er her udelukkende, fordi jeres indstilling fra starten af til det her har været at køre ned og lave en stresskampagne. Nej. Og det er så fucking dumt. Køretøjer skal være lovlige. Ja, ligesom din er. Ja. Ja. Du har garanteret en eller anden fuldt ud forsvarlig bil holdende derhjemme, og du har aldrig kørt over 80 km i timen. Du har sele på hver gang, du starter den. Er det rigtigt? Det kan jeg forstå. Det mener du nok, jeg er forkert. Nej, det gør jeg ikke. Jeg mener, at det du glemmer, det er, så snart du tager din uniform på, så glemmer du at være et menneske. Nej. Det er jo, du gør. Nej. Fordi du glemmer, at du garanteret også en eller anden gang har haft lidt travlt, og så kørte du sgu lige 99 i en måske 90 km zone på en fucking motortrafikvej. Det er det, du glemmer, og det er det, alle dine kollegaer, de glemmer. Og så møder de op til sådan noget her, og begynder at være sådan helt, nu skal vi bare... Hvorfor er han på arbejde? Er han normalt på arbejde lørd aften, eller lørd eftermiddag, ham der? Fordi vi forventede, at der ville være nogle køretøjer, der ikke var lovlige. Som I så kunne komme... Herunder så farlige for færdsen og trafiksikkerheden, at vi kan afmontere nogle nummerplader, fordi det er nogle biler, der ikke skal færdes på vejene. Ja. Det er ikke sikkert, at din bil er så græld, det tror jeg ikke. Men der er nogle andre, som ikke har styr på tingene. Ja. Som er så farlige, at de biler skal være fjernet fra vejene. Så spørger jeg dig, synes du måske, at det her var kan være et lidt uheldigt tidspunkt at møde op til en demonstration imod stigmatisering, og så begynde at flueknep? Nu ved jeg godt, det er sikkert, vil du fortælle mig nu, det her det er ikke at flueknep, men jeg siger til dig... Nej, det vil jeg da gerne indrømme, når vi spiller op til dans på den måde, som du gør, og siger, bare skriv alt, hvad der er. Så leder vi det også efter. Jamen, lad være med at stå og sige det, for det har I gjort alligevel. Prøv at høre. Bilinspektøren stod der, din kollega er stået ud af bilen. Nu kan jeg se, der kommer kraftedeme og en mere, der lige skal stå her og snakke. Du skal ikke stå og fortælle mig, at I stod en bilinspektør og to betjente ude, fordi jeg havde tænkt, hvis jeg havde været sød, så havde I bare lige taget mit kørekort, lige kigget på det, og så I skrevet mig for en enkelt ting. Lad være med at fucking... Eller tre, det ved jeg ikke. Nej, det er... Det har vi gjort med alle andre. Jeg tænker, du skal ikke særbehandling. Det beder jeg da heller ikke om. Nej. Jeg beder da ikke om nogen særbehandling. Jeg beder måske om noget menneskelighed. Ja. At man måske sagde, nå, men kunne det her være et godt tidspunkt at vise til borgerne, at politiet egentlig ikke er nogen røvhuller, at vi egentlig er søde nok mennesker og godt kan vise noget forståelse overfor. Det er en holdning, at politiet generelt er du røvhuller. Synes, at dig og dine kollegaer i dag har vist forståelse overfor, at nogen måske godt kunne have lidt kreativt. Jeg beder ikke om meget, jeg beder om lidt forståelse. Får jeg sådan helt oprigtigt spørge, hvad er det? Jeg kan forstå, at I kører rundt med streamer, hvor der står, vi er ikke vanvidsbilister. Ja. Jeg tænker, hvem er det, der siger ja det? Og det er jo ikke... Det er I er bange for. Nej, det er jo sådan lidt en stigmatiseret holdning. Jeg kan fortælle dig sådan her, jeg er ikke arrangør det her. Nej. Jeg kan fortælle dig, hvorfor jeg er her i dag. Ja. Jeg er her i dag på grund af det store billede. På grund af det billede, at der aldrig nogensinde har været større splittelse mellem myndighederne og borgerne. Det kan vi godt blive enige om. Hvilke borgere? Det er sådan generelt, jeg snakker lige nu. Okay. Ikke? Og så tænker jeg, at det her, det kunne måske være en god mulighed, fordi at vi havde fået fortalt inden det her, at der faktisk var en rigtig god dialog med politiet. Ja. Omkring det her. Ja. Så tænkte jeg, at det her det kan faktisk måske være en god mulighed for netop at møde op hernede og så sige, ved du hvad, fordi at vi måske lige har sænket en bil lidt og noget værk, så betyder det faktisk ikke, at vi er negative borgere. Og det er egentlig derfor, jeg er her, og jeg kan love dig for, at du behøver ikke stå sådan der. Jeg er blevet stoppet så mange gange for så åndssvage ting, at du bliver overrasket. Og det her, det er måske en mulighed for at møde nogle betjente, hvor man kunne sige, nå jamen, så lad os da få en dialog og prøve og sådan skabe en eller anden form, altså sådan, du ved, udjævne den grøft, der måske kan være imellem politiet. Men jeg kan forstå, at du vil gerne have, at fordi jeres hobby er at guide jeres biler, så skal vi som politi begynde at lukke øjnene for, at... Absolut ikke. Det er også... Nej, præcis dig, fordi det er din hobby. Jeg kan godt høre, at du vil stå og gøre det åndssvagt. Jo. Jeg siger, hvorfor skal vi se gennem fingrene med, at din bil er ulovlig? Det har jeg aldrig bedt om. Det jeg siger... Er det fordi, det er i dag? Nej, ja. Det er, at I vælger til en demonstration. Men en lovlig anmeldelse. Demonstration nu? Så fortæl mig noget. Er I normal? Er det her en ganske normal bemanding for jer? En lørdag i Aabenraa? I Aabenraa er det, ja.
Og ham der, han er på arbejde hver lørdag. Nej, det er på grund af demonstrationen. Det er på grund af demonstrationen, at de tænkte, hey, her har vi lige en chance for at slå lidt hårdere ned på dem. Fordi hvis vi tager en bilinspektør med, så kan vi spotte nogle ting, som vi som betjente normalt ikke vil gøre. Men er vi enige om, demonstrationen er jo slut? Lad være med at spille fucking idiot. Vi har jo ikke kørt ned og kaldt din bil til syn, når den holder ned på pladsen. Nå, så det er... Okay. Nu spørger jeg dig om noget. Så du mener ikke, jeg har grebet ind i selve demonstrationen? Det er det, du siger? Jeg har ikke. Nej, du har ikke? Nej. Men jeg, du kan ikke stå... Jo, tillykke. Jeg ved ikke, hvad fanden du hedder. D-0-54. Ja. Så det, du siger, det er... Du synes, du har en ganske fornuftig holdning til det her. Men hvis jeg så fortæller dig, at vi har sat ud af sideruden og filmet nogen... Ja. Der er stoppet nogen midt i demonstrationen for bagateller. Hvad er bagateller? Jamen det er... Vi havde en, så vidt jeg ved, så blev han sendt direkte hjem, fordi han havde for meget højt lys på sin bil. Højt lys? Ja. Han har for mange fjernlygter, tror jeg det hedder. Nå, ja, det ved jeg ikke. Nej. Jeg har hørt om julespind, at det blev der grebet ind. Og ved du hvad? Det synes jeg også, der skal. Ja. Det er en direkte ulovlig handling, og vælger du at gøre det, så vælger du også at gøre noget, der er negativt. Men ja, det jeg siger til dig, det er, jeg lover dig, og har det på video, at der er en, der bliver trukket ind i det, vi kommer kørende i demonstrationen. Jeg tror endda, det var lige herhenne eller andet sted. Du kender ikke Jomro. Der bliver han trukket ind, og så får han synsindkaldelse på grund af sine fjernlygter, fordi han havde for mange fjernlygter på hans firehjulstrækker. Og så får han at vide, at han skal køre direkte hjem, og han skal til syn med bilen, og han må ikke deltage i det her mere. Midt i demonstrationen. Det skaber, og det må du også kunne forstå, det skaber eddermame ikke et godt udgangspunkt for alle os, der deltager i det her, og politiet. Det er ikke dig personligt, men det er det store billede. Nej. Ligesom at møde op. Jeg er måske også enig. Okay. Og det er også derfor, jeg siger, nu er demonstrationen slut. Ja. Og den startede op, det var det i Hammelev eller sådan noget. Yes. Ja. Og der var mit indtryk, at der blev ikke gjort noget andet end dem, der kørte... Ikke hvad jeg ved af. Nej, heller ikke hvad jeg ved af. Jeg kørte derfra, det kan jeg sige 100% ærligt. Jeg kørte fra Hammelev med et relativt positivt. Jeg synes, det var forkert at møde op med nogen iført en, bilinspektør-jakke. Fordi det kan godt virke... I min verden, der er det lidt ligesom at møde op i kampuniform til en fredelig demonstration. Du ved, det kan godt virke optrappende. Ja. Over for bilentusiaster kan det virke optrappende. Det synes jeg var lidt forkert. Men vi blev guidet afsted. Der var slet ikke noget. Jeg kom kørende uden sedel på. Det kan jeg godt sige, jeg er fritaget. Men det ved I jo ikke. Du ved, så i teorien kunne man godt have stoppet mig og sagt, hey, du får lige en bøde for senere, så kunne jeg have sagt, jeg er fritaget. Du ved, men der var ikke nogen, der sagde noget. Det for mig var en, okay, netop den der indstilling. De har en demo her i dag. Der er ingen grund til at flueknip. Der er ikke nogen grund til at skabe ekstra, du ved, negativ stemning. Så Hammelever hertil var for mit vedkommende en positiv oplevelse. Så begyndte vi at se nogen blive trukket til side, og det ene og det andet, så synes jeg, det er... Så begynder jeg lidt at miste den. Og så kommer der en ung fyr ned og viser os en bøde, han har fået, fordi at de har fundet på hans Ford Fiesta et 2-kvadrat kabel ude i motoren. Han har 4 af dem, og en kunne de ikke se afsikringen på. Og den fortæller han så, at den er oppe på en instrumentbord, og så siger de, jamen det kan vi ikke se. Og så stikker de ham en bøde, og jeg har set bøden, jeg har filmet bøden, og en synsindkaldelse. Så begynder jeg at blive sådan lidt, og den har han fået i demoen. Ja, så begynder... det ved jeg ikke. Og det er også fair nok. Jeg fortæller dig bare, at så står jeg altså med en indstilling, der hedder... Og det gør vi alle dernede. Det kan vi sagtens diskutere. Nu siger du, at du ikke er arrangør af demoen. Det er jeg absolut ikke. Nej. Jeg går ud fra, at arrangøren tager den snak efterfølgende. Du siger, hvad... Det ved jeg, hun gør. Det er præcis det der med at blande sig i selve demoen. Det kunne man måske godt vende her tilbage efter. Det er vendt, som du ser over for direkte lovlighed og julespil. Det er så der. Der er jeg helt enig. Det er så der, vi holdt ned ved Løvbjerg på det tidspunkt. Og alle kører pænt. Ja. Selvfølgelig trafik, det er, men der er jo hjemmeværende, så jeg styrer det. Jo jo. Men det er først, at du kommer, at der bliver dyttet. Og det fanger min opmærksomhed, og tænker, okay, I er måske ikke helt enige om, hvordan det her skal foregå. Jeg ved i forvejen, at dem, der har butikker nede i byen, har været sådan lidt, måske ikke kommer og ødelægge julehandel ved at køre ned gennem gågaden og larme og forstyrre osv. Ja. Så det mener jeg jo ikke. Hvad skal man sige, bidrager til et positivt syn på jeres hobby, som jeg rigtig gerne vil demonstrere. Jeg ser ikke det her som værende... Nu igen, jeg har ikke læst noget om, at det skulle være en rolig, fredelig demonstration. Nej. Jeg har læst det som, at det her, det var en demonstration. Og i min verden, når du kigger på demonstrationer, så går folk rundt og slår på trommer og rasler med pis og lort og alt muligt. Og for mit vedkommende, der synes jeg egentlig ikke. Jeg har ikke dyttet en eneste gang, fordi jeg tænkte, nu skal jeg eddermame ned og være et negativt element. Nej. Jeg har dyttet, fordi jeg tænkte, der står nogle folk, vi har delt slikposer ud til børnene og alt muligt ud af siderummet. Du har skabt en stemning i stedet for af demonstration. Det kan jeg godt følge dig. Vores udgangspunkt har i hvert fald været af positiv karakter. Ja.
ikke er negativ. Problemet er bare, vi har jo set det opslag på Facebook om, hvad det her er gået på. Og der ja. Står fra arrangørens side, at det skal være lovligt, vi følger færdselsloven osv. Ja. Så efterfølgende, at politiet og hjemmeværende faktisk har været med til, at de behøver ikke at holde på rødder og alt det der. Ja. Det synes jeg var sige, super fedt. Der er I måske ikke helt enige om, hvad er lovligt, og hvad skal stemningen være. Og jeg kan sagtens det. Følge dig, hvis det var oplægget, også fra arrangørens side, at jamen, det her det skal skabe noget larm. Ja, ja. Så kunne jeg også sagtens følge det. Det her, der skilte du der bare ud. Det er nødt til at sige. Nå jo, men altså, jeg kører i en kæmpe stor varevogn og pisse ord. Det er også fair nok, men for mit vedkommende, der er det bare det der med, at vi møder op hernede for at støtte op om noget, vi brænder for. Ja. Og lige pludselig, så bliver det skabt til noget negativt. Du ved, i den forstand, at det her, jo, før nok, jeg har dyttet, jeg prøver overhovedet ikke på at tale mig ud af det, men min intention har ikke været, at nu tænker jeg, nu skal vi ned og skabe kaos, for det er jo netop det, vi gerne vil undgå. Ja. Vi vil jo netop gerne sige, jamen prøv at vi har faktisk en positiv mening. Ja, det er med på. Problemet er bare, jeg tager lidt. Ja. Jeg har ingen idé om, hvad der foregår henne med min bil endnu, men jeg kan godt forestille mig, at den her, det bliver ed og fuck med en af de dyre. Og skøjet. Men det virker da til, at ham her, markeren, jeg står med her, han er da... Det virker til, at vi begynder at få lidt at følge hinanden. I en andens udgangspunkt. Nu må vi se, hvad der sker, venner. Jeg gætter på en ret stor bøde og en tur til syn. Jeg er lidt usikker på, hvorvidt at vi snakker en... jeg håber ikke, de klipper nummer på den. Det vil kraftedeme være fucking skøjet. Ja, vi gør afbrud. Ja. Jeg er med på det med, at I gerne vil, I vil ikke stigmatisere os. For mig der er det, gør det bare en forskel, om I ikke vil i den kasse, der hedder bøller. Ja. Der har I jo området, der problemer for at være i. Det har vi hørt rigtig meget om, ja. Ja. Og det kan jeg godt forstå, det er ikke sikkert, at I er de samme, der er måske noget overlagt. Men det er ikke det. Ja, men for mig der er det jo ligesom at være fodboldfan. Og så møder man op, og så er der nogle hooligans imellem, ikke? Og så lige pludselig ryger man i armlås, fordi en eller anden idiot ikke kan finde at opføre sig ordentligt. Det er altid det. Nej, det er jo men, det. Men, efter vi har set de der streamer eller plakater, hvor der står, at de ikke er vanvittige, det må jeg bare sige. Det skal forstå. Hvad gør det ud til? Ja. Det har jeg bare aldrig hørt nogen kalde jer. Nej, men her jeg lige netop så, den så del der. Så kommer vi helt i samme kreds, skal jeg så godt okay. afsløre. Ja. Er det her nede fra, eller hvad? Altså, jeg kommer over fra Vest, Jylland. Og i gamle dage kom jeg rigtig, rigtig meget på havnen nede i Esbjerg. Ja. For 10-15 år siden. Ja. Og man kan argumentere for gaderæs, ja. Man kan så også argumentere for, at i 25 år har Striben Esbjerg kæmpet for at få en lovlig bane. Ja. Er blevet bold i røven i flere omgange af kommunen. Ja, ja for sagen. Hvis man har en lille smule normal tankegang, så er det jo logisk. Det er jo ikke inde igennem Skolegade i Esbjerg, de ligger og kører ræs. Vi søger jo afsides, netop for og genere færrest muligt. Det bliver jo så gang på gang gjort sværere. Og til sidst, så er der jo ikke nogen steder, hvor vi reelt bare kan mødes på en parkeringsplads, uden at så kører vi gaderæs. Jeg vil godt lige sige, at ham med dieselvarevognen kører ikke gaderæs. Nej, men forstå mig ret. Jeg er med på, at I bliver alle sammen kaldt skygeræser. Lige nøjagtigt. Det er der en vedstil for. Lige nøjagtigt. Og det er jo to vidt forskellige grupperinger. Det er det helt enige om. Men det er jo ikke, fordi nogen af os har et problem med at blive kaldt street racer. Det er mere det der med, at hvis man føler, man bliver straffet som street racer. Det her det er, hvad du bliver sigtet for. Ja. Du bliver sigtet for en lygtepumpe, fordi de monterer til de blænder. Så bliver du sigtet for streameren forruden. Du bliver sigtet for, at din udstilling den ikke er godkendt. Du bliver sigtet for, at din undervogn den ikke er godkendt. Det bliver sigtet for, at der ikke er adskillelse mellem fører og varerum, eller din varebil. Og du bliver sigtet for, at dine bagudrettede reflekser ikke er repeteret efter reglerne. Så bliver du sigtet for folien på de forreste sideruder. Og du bliver sigtet for LED-lys i nær- og fjernlys. Og så bliver du sigtet for, at motorcellen den går ned over lyskilden. Og så har jeg noteret mig, at der var en ABS-lampe, der lyste. Ja. Men der kunne jeg forstå, at den er begyndt at lyse på vej hernede af. Yes. Det lader vi ikke med det. Den får du ikke for. Og så dit nummerplade lys, det er lidt sådan et diskotek. Ja, det er sjovt nok også noget af det, der skal laves. Det lader vi også ikke med det. Ja. Men de andre ting, dem bliver du sigtet for.
Og du har ikke pligt til at udtale dig mere, skønne du kan erkende dem, jeg har... Nej, det kan jeg ikke. Det kan du ikke. Nej, det er helt jorden. Er det noget, du vil give en forklaring til? Ja, det ved jeg ikke. Noget af det kan jeg måske godt erkende, men jeg kommer ikke til at erkende, at jeg har en LED-bar, der kan virke blændende, når det ikke er tilsluttet. Fordi at hvis ikke, altså så kan man jo sige, så kommer vi over en anden grøft, der hedder, at hvis der er monteret noget lys, som ikke er tilsluttet, så er det ikke funktionelt, og det er også ulovligt. Så det er ulovligt at køre rundt med en LED-lampe, der er monteret sådan der, som vi kan tilslutte til, når den skal bruges, ja, men ikke er tilsluttet? Nej, det står i loven jo, at lys, der er monteret, det skal kunne. Ja, men den, det kommer ikke til at gøre. Nej, det er helt jovligt. Det skriver jeg selvfølgelig også ind i den. Yes. Du kører for. Tak. Og i den forbindelse, der er det kører for, at jeg også indkaldt på bilen. Ja, det gik jo også ud fra. Ja. Jeg ved, at nogle gode er lidt bekendt med tingene i forvejen, men har du nogle kører for det her for os? Absolut. Tak. Det er godt. Og jo, en anden lille ting, som det er småtingsafdelingen. Du går på nummerbladet. Så måske dække nummerpladen lidt af, hvis det er maling eller hvad det er. Det var 50 fejl for. Ja. Jeg ved ikke, om det er forsigtigt, at jeg skal tone det lige, det der. Jo, oh, det kan det. Det, skal vi, det får vi lige styr på, ja, i løbet af weekenden. Så er den der. Tak for lige du på nummerpladen, så yes. Og så i forhold til det video, I har filmet. Tænk over, hvordan I lægger det op. Jeg laver mærke til, at vi begynder at snakke mere fornuftigt sammen, så det er jo da smukket. Det er bare min tegning. Nå, men det er ikke fordi, at du kan gå ind på vores YouTube-kanal, ja, og se alle videoerne. Ja. Jeg er den allerførste til at være fortaler for. Møder jeg betjente, der taler pænt i et roligt niveau, prøv at det er de bedste betjente i verden. Møder jeg nogle betjente, jeg synes, at man er pikkode, og så er man pikkode. Det er ikke, har ikke noget betydet at gøre, det er nogle mennesker, der. Ja. Så det er ikke fordi, at for mig var det bare mere fordi, at vi havde en god dialog til hinanden, så synes jeg egentlig et eller andet sted, det måske var negativt at stå. Ja, det er ikke fordi, jeg tænkte, nu begynder det at være negativt, eller positivt, så slukker. Det er helt enig i. Jeg bliver bare lidt skuffet, hvis jeg så ser på YouTube, at det kun er det negativt. Du ser det ophidset, og ja, vi ser, at det er fandme også for dårligt. Og når vi så nærmer os, og vi er enige om nogle ting, så kommer det ikke. Men det og hvis det bliver lagt op med nogle former for mishagsytringer mod politiet, så ved vi, hvem der er filmet. Ja, men det gør det ikke, så det er fint. Nej, det regner. Men vi lægger helt sikkert altid vores vores møder med politiet, vi har sådan nogle stykker af dem, lægger vi altid op, og så I kommer helt sikkert også til at høre mig ytre min mening. Men jeg siger også hjertens gerne på video, så længe, at jeg synes... Så længe du ikke kalder os med, så... Det gør jeg ikke. Det kommer ikke til at sige. Det kunne jeg ikke drømme om. Man går ind og se mine sociale medier, hver eneste gang jeg har lagt et eller andet op, fordi jeg deler altid med møder politiet. Og det allerførste, jeg skriver, det er, alle de idioter, der har tænkt sig at begynde at sidde og kommentere det her opslag med ACAB og alt muligt lort, de skal bare slette jer selv. Fordi jamen, det der generaliserende lort... Det er jo næste skridt, at de så begynder på alt muligt. Hvis du tager ansvar på det, så jeg... Jamen, det gør jeg, fordi jeg siger altid, hver eneste gang jeg hører en eller anden idiot sige ACAB, siger altid, ved du hvad, det er fint nok for dig, så næste gang du har et hjemmerøveri og nogle fucking østeuropæer, så kan du ringe til din narkobaron, og så ser man kommer redder det røv. Fordi jeg har altid været sådan en, jeg er skabt glad for politiet her, jeg har da ikke lyst til at stå i en eller anden rigtig ubehagelig situation, og så har man ikke nogen at ringe til. Men det ændrer bare heller ikke det faktum, at når det er statsbetalt, du ved, at så skal man også have lov til at sige, at der er holdet til, og holdninger er velkommen. Ja, lige præcis. Og nu skal bare være konstruktiv. Præcis. Og lige præcis. Konstruktiv kritik er nogle gange også berettet i øjeblikket. Ja. Og havde vi haft flere slikposer fra vores godt, så havde I gået en. Jeg ved godt, I ikke må tage imod gaver, men forstår mig ret, ikke? Det er jo lige det. Og så finde ud af, hvad I vil deltage i, og hvad niveau det er på, så alle er enige om, hvad det er på. Jamen, det var jo okay. Aldrig nogen af vores biler, der ligger og trækker brænder eller kører af. Nej, jeg mener også sådan en lidt uorganiseret, hvad er det, vi vil med det her. Jo, men det er jo lidt svært at sidde hjemme i sofaen. Ja, helt enig. Helt enig. Nå venner, vi prøver bare en gang til. Jeg ved ikke, om det er. Det hjalp sgu. Jeg vil lige sige, vi slukkede kameraet, mens vi snakkede med politiet, og det gjorde vi ikke for at lave sådan en se og høre trick, hvor at det hele er heroppe, og så når det begynder at dulme lidt, så slukker vi kameraet, fordi folk skal ikke tro, at vi fandt ud af det. Men vi fik faktisk en rigtig, rigtig god dialog med de her to betjente. Da det hele lige faldt lidt til ro, bilinspektøren blev kørt væk derfra og alt sådan noget der, det gør sgu også lidt, at man lige... Man er lidt bedre lige kan trække vejret. Jeg var presset. Og der er en ting, jeg faktisk godt vil anerkende. Jeg siger altid på den kanal her, at man ikke skal lave alt det der ACAB, og det mener jeg stadigvæk.
Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg selv gjorde det lidt, men jeg havde lidt den der negativ indstilling til politiet, og det har jeg stadig omkring den tilgang, de har haft til det i dag. Men det gjorde jo bare, at med det samme ham her betjenten, han så står der, så var han bare et pikhoved. Og det gjorde jo egentlig, at jeg var ret negativt stillet over for ham, og så kunne det jo være lige meget, hvad fanden han havde at sige, fordi det ville jeg have skide på. Jeg synes, at vi endte med at få en rigtig, rigtig god dialog med de her to betjente her, mig og Peter, da det hele faldt lidt til ro. Og derfor slukkede vi kameraet for ikke at stå og have det op i fjeset på ham. Fordi at det kan godt virke lidt... ja, det kan jo godt virke sådan lidt negativt at stå der og have kameraet direkte op i snorten på en. Og da jeg synes, han var kæmpe pikhoved, der var jeg faktisk pænt ligeglad med. Om han synes det var provokerende, men da vi så begynder at finde hinanden, møde hinanden, der tænker jeg, okay, så slukker jeg sgu lige kameraet, så det er i hvert fald ikke irriterende. Men der siger han til mig bagefter, at han faktisk synes, vi har en god dialog, og det må jeg erkende, det synes jeg også, vi fik. Og så siger han, at han vil bare blive skuffet, hvis han så, du ved, ser, at vi har fremstillet det her netop som om, at det hele, det var aggressivt, og så slukker man kameraet der. Og det er derfor, jeg siger nu, lægger hovedet på blokken, vi endte med at kunne snakke rigtig godt sammen om det her. Og faktisk også forstå hinanden. Fordi at der hvor han måske godt kunne se, at vi synes det hele var lidt træls, det er da vi snakker om det her med at pille folk ud af demoen. Og begynde at give dem bøder, fordi at det har ham og hans kollega ikke gjort. Og uden at han selvfølgelig må sige det direkte, men så kunne jeg godt mærke på ham, at det synes han også var noget lidt mærkeligt noget. Og måske ikke så skide heldigt at tage og gøre den del af det. Og så måtte jeg jo også sige, at så kan det da også godt være, at stå og råbe ham op i skærmen, måske heller ikke er den sådan bedste måde at prøve på at skabe bro. Så til de to betjente, mig og Peter, vi havde en dialog med, prøv at høre, tak for snakken. Jeg frygtede lidt, det blev til lidt mange bøder, fordi ham der bilinspektøren, han var satan nede med grundig. Så jeg tror nu også, der blev læst en 10-11 sigtelser op, plus en synsindkaldelse, så der røg den børneopsparing. Men stadigvæk så tager det med et smil, fordi at shit happens. Altså sådan er livet nogle gange. Jeg vil lige sige, jeg synes stadigvæk, at politiet overordnet indsatsen var ekstremt negativ. Og det står jeg eddermame ved, og lige den del af det har jeg ikke lyst til bare lige at give slip på. Og det gør jeg heller ikke. Det får fucking konsekvenser, det der, for os alle sammen. At politiet vælger at gå til den her demo på den måde der. Det bliver ikke glemt. Det er ikke sådan en trussel til, at vi begynder at henrette betjente eller noget. Nu skal vi skal lige... Men med det mener jeg. Jeg synes, politiets tilgang til det der var negativ. Og det står jeg fast ved. Og jeg er ikke sådan en, det ved I efterhånden også her på kanalen, der uopfordrer bare begynder at provokere politiet. Men jeg æder med heller ikke ham, der holder kæft, når det er sådan, at jeg synes noget af det er latterligt. Ligesom ham knægten der bliver stoppet to gange, fordi han er mødt op til en fredelig demo og bare gerne vil bidrage. Det er kraftedme ikke i orden. Og det skal de have at vide. Og har man lyst til at være med til at betale min bøde, kan man gøre det på MobilePay 06... Det passer overhovedet ikke, det er den gamle. 0659TC, det er den gamle. 1445MZ kan man support kanalen her og support de her bøder, der er så voldsomme, at selv mine børnebørn kommer til at skulle forrentes. We are team loud and proud. We are team loud and proud.